Hej og velkommen til MTB Cooking. I dagens episode viser vi jer, hvordan man laver en cremet kartoffelsalat med purløg. Og vi laver den faktisk med en rygeostdressing. Vi starter med, at vi har simpelthen kogt nogle nye kartofler. Danske nye kartofler. De er kogt i 5 minutter ved simpelthen bulderkogning. Derefter har vi slukket blusset, og så har vi lavet kartoflerne trække i det varme vand i 15 minutter. Hvorefter vi så har drænet vandet fra og lavet kartoflerne køle af. Så har vi skåret kartoflerne ud i nogle ganske fine mindre stykker, som I så på filmen. Og i en skål kan vi nu simpelthen røre en cremet dressing. Vi bruger en rygeost, som jo er en ost med røget smag. Vi bruger creme fraiche, Dijon sennep, sirup og salt og peber. Og det er altså noget med at justere med smagen af altså salt og peber og sirup, som jo er smagsgiver på det salte, søde og det lidt stærke område. Det er rigtig vigtigt at smage til, som det passer jer, fordi det kan være lidt individuelt, om man er til en sødere dressing eller en, der har lidt mere krydder på. Så kan vi hælde denne her dressing hen over vores hakkede kartofler, og man kan egentlig bare vende hele blandingen rundt. Her gør vi det bare med en ske. Man kan bruge en dejskraber eller hvilket redskab, man nu lige synes er passende. Og det er altså noget med at få fordelt dressingen her ud over alle kartoflerne. Vi har en hel kylling til at stå og stege brød i ovnen. Her har vi knedet den med noget kebabkrydderi faktisk, som er en super god måde at give smag til kylling på. Og til vores kartoffelsalat her kan vi klippe lidt frisk purløg hen over, som vi sådan let med en ske lige kan fordele i overfladen af skålen her. Det er jo altså et must, at der er lidt purløg til sådan en kartoffelsalat. Vores kylling er her kommet ud af ovnen. Den er sprød og lækker, og vi har skåret et dejligt stort bryststykke, som vi nu har tænkt os at anrette med kartoffelsalat som tilbehør. Kartoffelsalaten her gør sig jo godt til alt muligt kød eller andet. Hvis man er vegetar, er det helt sikkert muligt at finde en anden makker, der kan ligge på tallerkenen sammen med kartoffelsalaten. Tak fordi I så med. Vi har masser af film med comfort food her på YouTube. Der må I endelig gå ind og se på vores kanal. Like filmen her og subscribe til vores kanal, og vi ses.